Jeg kører. Jeg tvivler på, at du kan holde det. Jeg så, hvordan det gik. Nu har du husket tænderen. Du der har venstre ben op først. Ja, det er en stor mand, når du er ude. Er du sikker på, at du ikke kan du ikke lige på toilettet inden? Oj, styr på mig. Om sæt til senere kan man godt købe, så kan jeg sætte i en almindelig stol. Kan man godt det? Ja. Det skal ikke sige, at bogen står. Men det kan selvfølgelig også bruges på hende. Ja, sikkert. Og han har pullet af og skiftet og det. Det må være et træls arbejde her, ham der. Det er nok det bedste. Ja, det tror jeg. Kom nu se her, venner. Ja, ja. Han er blevet færdig. Han skal køre selv nogle gange. Ja. Det var nok, fordi han kørte af. Det var super. Åh, det er små rest. Er du tør? Ja, jo. Det tror jeg. Jo. Vi går lidt smøg, ja. Ja, de kommer lidt rask op imod en. Det er også noget lavere. En god konebil. Så holder hun ikke længe. Jamen, hun snakker ikke så meget, så. Nej, det er nemlig det. Nej, det er jo kanon. Det er godt. Det er dejligt at høre. Ja, det er et hårdt job, du har. Det er en stressende dag, så det er dejligt for stresset af at komme ud i det tøj.
Er de nu lige om lidt i gummistøvler og laver trappedans? Skal du have det her? Den er begyndt. Og hvad så Jensen, har du lavet lidt chips og sådan lidt Det her, lækkerier? det er for til affald. Jeg kan have en glas. Laver du gerne? Weißwein. Weißwein, bitte. Ah, danke sehr. Og der skal være helt til kl. 6:30. Så kommer godt komme Vi ved ikke, hvornår de letter. Nej, det gør de om lidt. Slår en lille put, så kan det være. Jeg tænkte, hvis det er helt sort, når de letter. Det er sort fugle. Glemmer hele tiden, der er lyd. De er klar til at starte med de andre. Nu venter de også. Åh, der er også nogen. Nu kommer det tættere og tættere på. Ej, jeg bliver helt rundtøjt i alt det. Jeg skal vende mig rundt. Jeg synes, det er mere myg, end det. Mit kamera stiller skarpt på det, der er tæt på. Det er myg. Hvad så Knud? Gnu. Der har vi solen. Den er stadigvæk orange. Den er ikke sort. Nej. Prøv at se menneskemængden her. Der står sgu mange mennesker derude. Der sværmer flere mennesker end fugle. Det er bare fordi, de giver at gå. Der er noget mere. Han er mere. Jo, der mere. Det derude, det derude, det derude. Det derude. Ja. Lige over hustaget nu. Nu er de bag ved grænderne. Ja. Så nu er de nu, de nu flyver. kommer. Nu er klokken 18, så skal de... De er i hvert fald klædt ens på. Ja, de har samme tøj på. Ja, det er sådan. Jeg synes ikke, det er særligt tæt. Jeg vil sige, ifølge der er det mere end det der. Ja, meget mere. Ja. Meget